Okay. I dag så skal vi lave noget, vi skal nok kalde det for slikalminding. Hvor vi laver noget, hvor vi tager noget slik, og så prøver vi at smage på det. Men lad os gå i gang. Okay. Først så har vi det her holder med hindbær og chokolade. Og vi har La Carole, det. I kan jo selv læse det. Og så har vi en Tivoli-stang fra Pingvin. Men vi starter med at prøve at smage en af de der holder hindbær chokolade. Den er okay. Men vi skal også prøve at smage de andre. Så skal vi prøve at smage det der La Carole noget. Den prøver vi lige. En af. En La Carole. Den har vi her. Den er ikke så stor, men den prøver vi lige. Den er okay. Og nu til den sidste. Så det er bare med at åbne den. Okay. Det var Tivoli-stangen. Den prøver vi så lige at smage. Den er jo også pænt god. Men vi havde denne her. Den får. Altså, vi har det højeste, man kan få, det er 10 stjerner. Så har vi den her, den giver jeg 3 stjerner. Så har vi denne her, den kan få 5 stjerner. Og så har vi den her, den får 10 stjerner. Den smagte altså også virkelig godt. Men det var slikanmelding for i dag. Så I må meget gerne like og abonnere og alt det der. Så men hej hej.